And now, on... Find Nemo eller Holger, det må du selv om, Kælling. Nu er det film. Velkommen til Something Weird. Det er programmet, hvor Poseidon ain't shit on our Kool-Aid. Okay. Ja, skål for helvede, mand. Okay. Vi har været så heldige at få noget hash. Kan kameramanden komme til? Ja. Ej, han havde i går, ikke? Altså, Så det, vi skal se en film. Vi skulle fortsætte Slumber Party Massacre, mand. Kæft, jeg har sovet længe, mand, efter siden vi sidst vi så den film. Så lad os se, hvad der er. Michael Myers søster hedder Judith. Pay-per-view! Ja, det er det. Så er det ved den type, Så, man. Det er fandme Punch-Out, man. Sådan der, man. Det var det, vi ventede på, man. Hey, what are we doing out of the bottle? This is dangerous. A little kid might come along and think we were candy. That would be awful because we're medicine. He might even eat us. No, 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 no. This is serious. Serious. We could make you delirious. Delirious. Use it as a healthy fear of us. Fear of us. Too much of us is dangerous. No, no, no. Doctors tell the pharmacy. Pharmacy. Types of pills that you will need. You will need. And he knows the harm that we can be. We can be. If we're not taken carefully. Oh, we're not candy, believe us. Even though we look so fine and dandy. When you're sick, we come in handy. But we're not candy. No, no. En gammel Kælling til det lort her. Det har vi, mand. Jeg har tyggegummi i siddende i håret eller sådan noget der. det kunne jeg til at skylde. Hvor for helvede, mand. Jeg har jo ikke mange penge nu. Hvorfor sagde du ikke, det var i dag, vi filmede, mand? Det er altid i dag. Det er den tid på måneden, mand. Det er som om, man kommer i trance. Sådan. Det ligner faktisk lidt introen til
The Shining. Ja. Ej, det er jo god. We'll provide him with a little friendly fire. I'll flank him Friendly fire, on man. the left and we'll take it out together, okay? Det er en af de tidspunkter, det er okay at være fjende. Ja, Altså, friendly fire på, mand, så hvad, man? find dig en anden server, mand. Hackersvin. Død, man! Ja, hvad? Du skal sige dåsen fanger! Når det er dåseskjul, mand. Fandme ikke bare tro, at du kan løbe væk, mand. Og befri de andre, mand. Ja! Hvad? Så kan du lære det! Tag dig en hovedpinspille og slap af, mand. Synkronisere den der position, fordi at den første sektion, fordi der er slet ikke lyd på. Synkronisere den også. Tag den ikke lyd. Og vi har ikke noget askebær, og vi mangler smøger, mand. Og nu er det endelig lykkedes mig. Igen, hvis du ikke så sidste afsnit, vi har været så heldige at få sponsoreret. Jeg håber ikke, det er bouillon-terning, som det var sidst. Så sidder den under... Han har en grim sofa. Men for livet. Tilsigt, mand. Så kom væk med dig. Normalt, når man har fint besøg, så plejer man også gerne lige at vise, hvad man har i køleskab. Ja. En pølse. Vi har noget pølse, hvis nogen skulle være interesseret i noget pølse. Lækker pølse, tror jeg. Det er hvad vi har i vores køleskab. Run, Forrest, run. Okay, men så kan du lære det. Stor idiot, mand. Så skal der skaffes føde, mand. Wow. Tror du, en svinde, der kaldte på ham? Hvor er du hen? Kom frem. Kom frem. Hey. Det er Jackass, mand. 3000 år før Kristus, mand. Ja, mand. Oh. Ah. Too bad. Okay. Once in a lifetime comes first pick choice. Du kan få en holiday Sunday. Fun day. Vi fortsætter med House of Blood. Og Wow, det, hvor der vi sker slår. nu, de er lige kommet ind i huset. Ja, så er det hænderne op, mand. Smid din gaffel. Og der er faktisk lige ret hyggeligt. Giv en balle, så er der plads til alle. Thy hallowed Father, what bringeth thee thy children? Han er kristen, tror jeg. If you cooperate, no, Og ham der, han har det stramt i baggrunden, mand. Han må da snart være forblødt helt ude, mand. Vi er kun ligesom kristne mennesker. Sæt dig ned. for God, Ja, mand. Sæt dig ned, eller du får... Vi er sat ned. shut the fuck up! Shut the fuck up, mand. Well, time to fix him up, Doc. En kugle mindre, mand. Plus han var... Hvad er det for en hånd? Er du venstre, mand? Højre? Ja, hvor højre hånd. Ja, mand. Ja, Det kan sgu nok gå lidt klokke til den der så du skal bare lige ligge der i en uge i sengen, mand. Så er den så god som ny. Ingen problem. Skal vi skåle på den? Skal vi skåle på den? I energidrik, mand. Og det er stadigvæk One. Og det er stadigvæk sponsoreret af The Devil. Det er jo ikke. Good energy drinks. Skål i energidrik. Hvad fanden, mand? Skål for din operation. Sådan. Ja, så er der også mad til i morgen. Visit us often and enjoy our screen attractions in the comfort of your own car.
Get the drift? We feature ice-cold drinks at our concession. Hurry, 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 folks. Get your crunchy, chewy, chocolatey candy bars now at the concession stand. Skal du komme ud? Følg mig. Så for helvede, mand. Kom den her vej. Den her vej. Og så For helvede, det pis, mand. ja, Sådan, mand. Skør der for dig, mand. og det er hvidt. Og hvad? Jeg husker ikke, jeg læste. Det er lang tid siden, jeg har været her. Så du kan snifte. Se, prøv at se alt det coke, mand. Ja. Jeg skal ind igen, mand. Det her, det er for... Det æder med... Ej, vi kan sgu ikke ud igen før sommer. Ja, Helt sikkert. nu er det inde igen i vinterhi, mand. Fuck det. Så er der fucking koldt og skød coke over det hele, mand. Ja. Nu er vinden ligger næste igen. Hvad fanden laver du? Du sparker rigtigt, mand. Du er syg i hovedet, mand. Og så... Ja, så stop dog for helvede, mand. Det er klart, mand. Du skal holde ud sparke benen fattigdommer. Eller kommentator, jeg er ligeglad. Det kan man aldrig gøre. Aldrig gå for sin på arbejde. Nej. Så han kommer der... Åbner en port. Gå ind i porten. Jeg tænker, nu skal der laves penge. Nat, mand. Hvor fanden er de alle sammen? På arbejde. Han forstår ikke, hvor de andre er henne, mand. Nej. Hallo, hallo, siger han. Vent om, mand. Surprise, mand. Hvor er pengene, mand? Du skylder penge, mand. Hvad sker der for dig, mand? Ned og sige undskyld, mand. Kan du så sige undskyld, mand? Sig undskyld. Sig undskyld. Og han gik i chok. Ja, det skal han fandme ikke have lov til, mand. Så. Hvad skal jeg trykke på? Hvad skal jeg trykke på? Den der. Sådan. Hvad? Hvad sker der noget, mand? Det der sker nu, det er, at han skylder penge til ham der, mand. Så det vil ham den anden ikke finde sig i. Nej. Så nu vil han ligesom sætte et eksempel. Man tager altid et ben for hver penge. 1 krone skylder. Sådan. Ja. Sådan kan det gå, mand. Ja. Sådan kan det gå. Altid betal dine regninger til tiden, mand. Du ved aldrig, hvad for en Det er godt, det er sådan noget kommunen gør. Hvis du ikke betaler din skat. Eller noget. Ja, det skal gås væk. Der går nok noget tid, før han er oprejst igen. Ja, det skal bare gås væk. Det sker da godt nok lige dårligt meget, hva'? Ja, 10 dog stille, mand.